Bo Hansen og Max Strudal er den giftige due i front. Præst og kontrafodbold, det er Brøndby. FCK åbner i en 3-5-2-formation. Løverne har i forhold til Brøndby normalt flere boldberøringer på vejen frem til modstandernes målfelt. Og længst fremme, Michael Johansen og Per Frandsen. I billedet Allan Nielsen, og i billedet det var han så sandelig også, da de to hold mødtes for lidt over en måned siden i parken. På overtid, mens FCK'erne var presset baglæns ud på fælleden, hovedstødte han bolden forbi Mogens Krogh til stor FCK-jubel og til en ikke helt fortjent sejr. 2-1 vandt FC København, og dermed kom de faktisk i gang i bunden af Superligaen. I dag handler det ikke så meget om point. Det handler ikke så meget om placeringer. Det handler om prestige, som det efterhånden gør det, hver gang de to klubber mødes. Brøndby som sædvanlig i gult, spillende fra venstre, fra højre mod venstre. Og ud af røg og damp, tårerne, kommer altså de samme holdopstillinger hos både Brøndby og FCK som sidste søndag. Men FCK har lavet en lille taktisk rokering i deres højre side. Carsten V. Jensen rykker helt yderst, og Lars Højer lidt længere ind for yderligere at stabilisere midtbanekvintetten. Og altså Brøndbys evige presspil over for FCK's opspil via mange fødder og via mange boldberøringer. På højre kanten hos Brøndby, Ole Bjur over for Jørgen Ulbjerg. Søren Kolding, Kim Vilfort og Henrik Jensen, de to rutinerede på midtbanen. De to, der først og fremmest skal sætte presset fra Brøndby side. Og de fastholder presset, uanset hvad der sker, siger Brøndbys træner Ebbe Skovdal på forhånd. Det kan koste point undervejs, men vi skal lære at kunne dominere en kamp via presset. Afslutteren i første række, Max Brodal her, sammen med Brian Friis og Christian Lønstrup. Nu er Bjørn, der sparker. Thomas Tøgersen til værs sammen med Diego Thur og nyt hjørnespark til Udbjørn i Brøndbys højre side. Spillet halvandet minut. Og Jens Ries her med hele flokken samlet ned på FC's banehalvdel. Naturligvis undtagelsen her, Mogens Krogh. Og fra start, Brøndby, der lægger presset modsat det, der faktisk skete i parken for en måneds tid siden, hvor det var FC København, der havde det største tiltag i de første 20 minutter. Forsøg fra Søren Kolding. Og tredje hjørnespark. Inden for blot 2 minutter indleder denne affære på Brøndby Stadion. Denne gang er det Søren Kolding, der er ude for at sparke. Vilfort ind ved forreste stolpe, og så kommer Mark Riber med frem. Ole Bjur. Og Kim Vilfort pludselig fri i højre siden. Strudal ind ved forreste stolpe, og det er også en stor mulighed for Bo Hansen ved den fjerneste stolpe. Første forsøg fra Brøndby efter et kolossalt pres for de første, inden for de første 2 minutter med hele 3 hjørnespark. Aflevering fra Kim Vilfort forbi Strudal, og der Bo Hansen. Thomas Tøgersen på venstre kanten. Og elegante redninger, det er Michael Mio, der får ryddet op i første omgang. Henrik Jensen tager over kampens første frispark, dømt af Sven-Erik Christensen efter 4 minutter. Og det er her i begyndelsen, han skal sætte sit præg på affæren, uden dog at blive dominerende, Sven-Erik Christensen. Jeg slutter med ham lige inden kampen, og han sagde, at det er meget vigtigt altid, og specielt i en kamp som denne her, der rummer mange kampe i kampen, at komme ind og få sat, lagt en linje allerede i begyndelsen. Jens Richager sparker frisparket. Dan Nicken og Mark Riber til værs. Og Jørgen Ulbjerg. Søren Kolding. Lønstrup. Ulbjerg. Og stadig Brøndby, Henrik Jensen. Ulbjerg med frispark på Henrik Jensen. Og det er fløjtet fra Sven-Erik Christensen, på trods af, at Brøndby er på bolden, men frisparket er så grov karakter, at Sven-Erik Christensen helt rimelig, synes jeg,
sætter ind. Og Henrik Jensen altså, efter 5 minutter, Brian Friis dirigerer, og en indledning, som har sat FCK på det nærmeste i stå, i opspilsmæssigt forstand, og Søren Kolding afslutter her på fremragende vis, selvom det er langt udefra. Forrygende 5 minutter fra hjemmeholdet. Lønstrup her er væk. Mark Riber. Og Brøndby hjørnespark. Vi har rundet den halve time, stadig uden scoringer. Men tæt har det været på hver eneste kvadratmeter af Brøndby Stadion. En kamp om at eje, når der vinkes fra den anden ende for Brøndby tilhængerne mod Søren Kolding, der sparker hjørnesparket. Brian Friis ude, og klar frispark bliver der begået af Dan Eck ind på midten. Og for første gang lidt tumulter i denne kamp her, som jeg synes, René Christensen har styret ganske godt. Der har faktisk kun været 2 frispark ind til situationen her, og Dan Eggen lige lovligt voldsomt går til Brian Friis, slipper med en påtale. Og lidt ophidset gemytter. Og rimelig naturlig, en naturlig afsmitning på det forløb den halve time her, hvor det har været meget, meget tæt. Her er frisparket begået af Dan Eggen.